Premier League er tilbage, og Arsenal vinder 3-0. Og Bournemouth, det var stensikkert. Det må vi sige, at altså Arsenal er gode i år, men altså vi skal passe på med, at vi ikke kommer helt op og ringe nu. Fordi at, ja, de kan da godt, altså, der er store spændinger, hvem der bliver to år, og så videre, så videre. Det er det da. Der er store spændinger, hvem der bliver to år, og vi, ja, vi håber lige på, at vi går ned, så vi kan få noget mere spænding. Det håber vi da på. Vi håber også, at City går ned, men det tror jeg ikke på. Ja, Arsenal støder. 3 point for 3 kampe. Hvem har de mødt? Crystal Palace? Og så mødte de Bournemouth i dag. Hvem fanden mødte de sidst? Skal vi lige se. Hvem mødte de sidst? Mødte Crystal Palace, Bournemouth og Leicester. Okay, så det har været 3 altså, bløde kampe, kan man sige. Men okay, man har fået 9 point, og det er selvfølgelig stort. Det kunne Liverpool ikke, for eksempel. Så ja, det er flot, Arsenal. Det er flot. Det må vi sige. Det er slet ikke dårligt, Arsenal. Det er fremragende lavet. Jeg skulle faktisk igen på det der. Det er rigtigt. Det var godt. Jeg kunne godt lide, at vi kigge på det her 2 sekunder. Så ja. Rigtig godt. Godt at Arsenal støder. De er fremragende. Så jeg skulle lige tænke noget. Nu er vi her. Det er flot, Arsenal. Det er ungt. Det er flot. Det er lækkert. Ødegård med 2 kasser inden for 11 minutter. Og så er det afgjort, og de fik også en mål. Annulleret. Var det 2 mål, de fik annulleret egentlig? Det ved jeg ikke, men de kunne have vundet 10-0 Arsenal. De kunne lige have vundet. Det var nemt i dag. Det var nemt. 3-0, det var ikke for meget. Jeg tror, jeg bedygte 2-0. Så ja, 3-0, det var fint. Det er ungt, det er lækkert. For en gang, Arsenal har fået styr på vores måde fuldstændig. Shishenko, Gabriel. Så er det bare ved, hvordan man siger, han scorer også en syg kasse venstrebenet. Ben White, han er lækker. Partey er lækker. Xhaka er lige pludselig blevet lækker også. Han er ligesom, om han havde niveauet. Altså, jeg vil sige, Saka herovre er ikke så lækker. Altså, det synes jeg faktisk ikke. Jeg synes faktisk ikke, han er så lækker. Han kan godt være mere lækker, Saka her, men det kan være, han bliver bedre. Ja, det synes jeg, altså, du ved, når du kigger på, altså, Ødegaard er lækker, Martinelli, altså, Jesus, det, altså, holdet er jo lækkert, men det er jo ikke Premier League lækker. Det er jo ikke vinder Premier League, eller, nu er det heller ikke kaldet Champions League, så det er jo ikke, du ved, det er lækker nok, men altså, jeg vil stadig sige, at stadig sige, at City er bedre på alle positioner. City er bedre på alle positioner, for eksempel. Og det er jo Ederson bedre, du ved, Walker bedre end Ben White. Hvad hedder det? Diaz bedre end ham, der sagde lige bare det, bare det, bare det, bare det. Gabriel. Laporte bedre. Arke bedre. Venstre bak. Cancelo bedre. På midtbanen. Rodri bedre. Og så har vi Xhaka, jamen så er det bare De Bruyne bedre, Martinelli, Foden bedre, Saka, Mahrez bedre, og så videre, og så videre, Jesus, Haaland bedre, og så er det en, vi mangler, Bernardo Silva bedre. Ja, så City klart bedre på alle positioner, klart bedre, og det er jo så det her, hvor at Arsenal kommer til kort, at City er bedre på alle positioner. Altså, no joke, det er jo meget bedre på alle positioner. Altså, meget bedre. Altså, mand til mand, er der meget bedre. Meget bedre, du ved, ikke? Så ja, det er jo, hvad det er. Og truppen er fin nok her, men altså, Nketiah, eller hvad fanden hedder, han er ikke så vild. Smith Rowe, han er ikke så giga vild. Så kommer der, han er Japanerne ind her, Tierney og så videre, Lokonga, så videre. Altså, så det er fint Arsenal. Det ser bedre ud for Arsenal. Hvis vi nu aldrig kunne være så gode her, så er vi oppe og støde, det er klart. Men det er jo ikke noget, som ser ud som om, at Arsenal kan vinde Premier League hverken i år eller de næste 10 år. Det er det jo ikke i Arsenal. Der skal ud, og der skal bruges fucking altså 300 millioner nærmest 3 år i træk, så kan vi kigge på det. Ikke 300 millioner euro eller pund eller et eller andet hver sommer. Ikke faktisk at støde. Så det holder jeg godt. Det er spændende. Det er ungt. Det er lækkert. Det er frisk. Der er tro på ting i Arsenal. Men det er ikke et hold, som kan vinde Premier League. Altså nærmest nogensinde. Det er det ikke. Du ved, fordi igen, du kigger på Real Madrid er bedre på alle pladser. Ikke? Bayern er bedre på alle pladser. City er bedre på alle pladser. Så videre. Ikke? Men det er da et fint Arsenal-hold her, og det er flot, de har vundet 3 første kampe. Vi kan se, når Arsenal møder nogle lidt større, eller når de møder et hold, som kan lidt mere. Nu er de mødeste, var det Crystal Palace, Bournemouth og Leicester. Så når de møder et hold, der kan lidt mere, så får vi se, hvad Arsenal rigtig kan. Altså, problemet er, jeg frygter lidt, når Arsenal kommer under pres. Hvad sker der så? Spændende at se, men flot Arsenal, og må ikke give rammer 2-4. Nu må vi se, det er i hvert fald spændende, ikke? Så ja, det var sygt nemt, det var røvsygt,
Det var bare, de kørte den bare ind, der ved man tog kampen, og man tænkte, hey, hvad så støder man? Jeg havde Jesus og Martinelli på mit hold, og ja, det var ikke så godt. Jesus får en assist, Ødegaard støder. Så det var det værste, der kunne ske for mig. Jesus fik også annulleret mål, så det var typisk. Men ja, Arsenal, fremragende Arsenal, men ikke en af verdens bedste hold. Ikke i nærheden af at være en af verdens bedste hold, Arsenal. Det må vi jo kende jo. De er jo heller ikke i Champions League. Så vi er spændende at se, hvor Arsenal slutter. Hvis man Arsenal-fanerne tror, at nu kommer mesterskabet første gang i 2004, så må jeg sige, at chancen for, at Arsenal bliver mesterskabet, den er 0. Den er 0%. Chancen er større for, at jeg taber 30 kilo inden for næste måned. Den er større, ikke? Men et flot Arsenal-hold, det er et fint Arsenal-hold, det er det. Men City er bedre på alle pladser, og Citys bænk er bedre end alle på Arsenal's bænk. Så der er langt op til City, det er fandme også et ubehageligt hold. Men de spiller flot, ikke? De spiller flot Arsenal. De er gode Arsenal, de er gode, men ikke gode nok til at vinde Premier League. Og det er jo det, vi skal move. Altså når man vinder for tre kampe, så skal man også se på, okay, kan man vinde Premier League? Det kan de ikke, men det var flot Arsenal. Det var det, ikke? Flot Arsenal. Tottenham vandt, som vi snakkede om tidligere, 1-0. Crystal Palace 3-1. Everton og Tottenham 1-1. Og så så jeg rimelig meget af Fulham. Ikke ham, jeg så rimelig meget. Nørgaard han scorede, så det var fint. Og så scorede Mitrovic i sidste sekund 3-2. Så tager Fampen, vinder 2 i år Leicester, og så Arsenal der støder, ikke? Så det er fint, at jeg havde brug for noget storhed i Torino, det fik jeg ikke. Og så skal jeg skal have en Real Madrid-sejr senere for Holde.dk. Så det håber jeg, får, ikke? Og så i morgen, der er mainkampen i morgen for mig, Leeds Chelsea. Fordi jeg prøver at undgå City-kamp. Prøver at undgå City-kamp, fordi det bliver kedeligt. Ikke? Jeg forventer, at City vinder 4-0 i morgen. Så derfor så prøver jeg at undgå City-kampen. Også selvom jeg har fuld City på Holde.dk, så prøver jeg stadig at undgå City-kampen. Det er ikke noget, jeg har behov. Jeg har ikke behov for at se en City-kamp, mindre de møder en af topholdene. Så har jeg ikke behov for at se en City-kamp. Så derfor så vil jeg hellere se Leeds mod Chelsea. Det er så min topkamp i morgen, og der kommer en prediction på den op i morgen tidlig. Det skal jeg lige huske at lave, ikke? Så det gør vi. Og så har vi mandag United mod Liverpool. Ingen Casemiro med, men det er fint nok, ikke? Så jeg er ingen klager over det. Fremragende dag, hvis man er Tottenham-fan og Arsenal-fan. De fortsætter med at støde. Og det er jo lækkert, ikke? Skal vi se, om der er sket noget på trailer? De skal lige have en aften-trailer. Skal vi ikke det? Nå, hvad så? Hvad sker der, ikke? Sker der. Så er der Gakpo, ham snakker de om, ikke? Og jamen, altså, de sagde tidligere, altså jeg så tidligere, Gorbridge, han sagde, at United, at der var en missekat til på United, der sagde, at United er ikke færdig på transfervinduet, og at United stadig går efter De Jong, Anthony og ham der, Gakpo der. At de går efter alle tre. United, de har jo penge i United, jo. Så Glazer-familien er vågnet op til død. De er nervøse i Glazer-familien. De er ude at skide. De er bange for den nye køber. De er bange for, at de vil presse ud osv. Så derfor er de klar til at splashe store penge. Det skulle de have gjort for to. Det skulle de have gjort for 2 måneder siden. Så ja, men det er da bedre end ingen. Det er da bedre end ingenting, at nu har de købt Casemiro. Det er jo fuldstændig vanvittigt at tænke på, inden at købe Casemiro. Hvorfor kom den fra? Så ja, vi må se, hvad sker med De Jong. United kæmper til sidste blodstråbe, og hvis man henter Casemiro og De Jong, så hvis man henter Anthony, Casemiro og De Jong, så er transfervinduet godkendt med dem, man også har hentet. Så er det transfervinduet godkendt. Men det skal jo være mere end godkendt. Det skal jo være. Så sådan et transfervindue, hvis United henter De Jong og Anthony nu, sådan et transfervindue skal United jo have hver sommer, indtil holdet er på plads. Vi må sige om De Jong. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige om De Jong, om den er der eller ej. Det ved jeg ikke, hvad jeg skal sige til. Men Anthony, den tror jeg, Anthony, den er der. Anthony, den er 100%, altså procenten på Anthony lige nu, den er 100% på United. Altså den er 100% lige nu. Han pirker for træning i Ajax. United er klar, er byder snart 100 millioner. Den begynder at være der, Anthony. Den begynder at være der. Ikke? Som jeg sagde i går, at hvis de ikke sælger Anthony nu, så sælger de ham for 60 millioner til Liverpool næste år. Så det er jo lidt for Ajax, at de skal cash ind på den, men spillerne vil ikke spille, og så kan man tjene store penge, og så alt har en pris, ikke? Så Anthony, den er 100% vil jeg sige. Så skal vi se i morgen, hvad der sker i overmorgen i Liverpool. I overmorgen skal vi se, ikke? Anthony kom ikke op til mødte ikke op til ejestræning 2 dage i træk, fordi han gerne vil til United. Så det er klart, det er klart. Og så Chelsea vil gerne have Maguire, hvilket er lækkert.
Og de vil gerne have Maguire som en del af swap-aftalen med Pulisic. Ja, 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 ja. Det er bare ja, det er bare at gøre det. Men United vil ikke sælge Maguire, fordi de er idioter, ikke? Det vil altså være fucking sindssygt, ikke? Så ja, United fortsætter med at connect the deals for De Jong, Anthony og Gakpo. Efter at Uniteds ejer har givet til ham grønt lys til at bruge og spend his way out of the crisis. Altså simpelthen bruge penge for at komme ud af krisen. Det skulle jo være rigtigt. Man vidste jo godt, man ville komme i krise, hvis man ikke gjorde det. Ikke? Så ja, det er jo lækkert. Så ja, og Ten Hag er ikke glad. Ikke glad for, at Ronaldo gerne vil forlade klubben, ikke? Og det så giver ikke så store problemer med, at klubben skal op og støde. Jamen, det er jo klart jo, altså, at Ronaldo, det er jo det, jeg har sagt, smid Ronaldo. Ronaldo, han er en lækker mis, men han gider ikke være United, fordi de spiller Champions League. Smid ham ud, send ham til en anden klub, hold nu op, køb nogle angriber, hvor svært kan det være. Hvis man kan købe Casemiro på 1 minut, så kan man også købe en fucking decent angriber på 2 sekunder. Hold nu kæft, mand. Smid Ronaldo ud og køb en angriber, så alle kan komme videre, så der kommer god stemning i klubben. Hvor svært kan det være, mand? Fucking retarderet møgsvin, der sidder i en egen ledelse. Ja, sorry, jeg går fucking amok, ikke? Så ja, GG's sker ikke så meget endnu. Men jeg forventer Anthony 100%, og jeg håber også, Ronaldo han ryger ud 100%. Jeg håber, Ronaldo ryger ud også, fordi man skal gøre alt. Fordi at problemet med United lige nu, det er jo, at man har en følelse af United. At jeg har en følelse af, United har købt Casemiro. Det er en nå-følelse. Det skulle jo være en fucking støde følelse. Måske den bedste defensive midtbanespiller i verden. Casemiro, arguably. Jeg er ikke snart. Vel, en, altså, top 3 bedste defensive midtbanespiller i verden. 100% Casemiro. 1-5 Champions League. Altså, du ved. Og jeg er ikke engang rigtig hype over Casemiro. Fordi jeg ved, hvor store problemerne er i United. Ronaldo er væk. Maguire er der stadig. Rashford osv. osv. Du ved, der er stadig lort i klubben. Derfor så er jeg ikke hype over Casemiro. Og det er sådan en følelse af United. Men jeg er slet ikke hype. Det er bare lort. Der er ikke styr på startelveren. Ronaldo er væk. Maguire er dårlig. Rashford er dårlig. Sancho er dårlig. Der lå dårligt, Shaw dårligt, og så videre, så videre. McTominay og Fred, altså, du ved, det er det fint med Casemiro, det er da lækkert. Men jeg har ikke nogen følelse af, at United bliver bedre i forløbet. Du ved, altså, det er den følelse, man har med United. Du har den der tomme fornemmelse, om det aldrig bliver bedre. Og det er en helt syg fornemmelse at have United, ikke? Så ja, der skal ikke rigtig andet, så vi ikke kigge på det. Skal vi kigge på nogen af jeres kommentarer, inden vi stopper videoen. Var Kondes røde kort blev taget tilbage? Ja, som jeg sagde jo her, jeg sagde jo her i sidste uge, da de kom op og skinnede Tom, Konde og Tuchel, at Tuchel han fortjente at ryge ud, og Konde ikke har gjort noget galt, og derfor så Konde han fik en bøde. Konde fik en bøde og fik selvfølgelig ikke karantæne, for det var Tuchel, der var idioten. Konde gjorde ikke noget galt, vel? Lækkerhed, mormor og så videre. Hvis der er nogen kommentarer eller noget, jeg skal svare på, så gør jeg det. 3-0, rammer rigtigt, okay. Stemmesapport i United, ikke? Hvad skriver Johannes her? Draksen i smukke mand. Du er min magnum på mandet. Du er min medicin, når jeg er syg. Jeg elsker dig så mega meget. Okay. Og godt, Johannes, det er vi glad for. Ind med lækkerhed. Ud med okay. Og køleskab. Ja, jeg forstår det godt. Hvad skriver han her? Maguire til LTK for en fedt. Spørgsmålet er, har du nogensinde været inde og se United? Ja, jeg var over til United flere gange. Men sidste gang var i 2004 eller 5. Det koster mange penge at tage derover. Det gør det. Så derfor så er det ikke noget, man bare lige gør. Men ja, jeg har været over flere gange, det er rigtigt. Godt. 3-0, Charles. Jeg skal se, om der er nogle andre spørgsmål. Hvornår rammer vi episode med Rosenberg? Det må vi lige kigge på. Jamen, det er, når det passer ind, så rammer vi vel episode 2. Ikke noget stress, baba. Ja, der var ikke rigtig nogen spørgsmål. Hvis I har et eller andet spørgsmål eller en kommentar på et eller andet, som jeg skal svare på, jamen så fucking fyr den af, ikke baba? Så skal jeg nok være der for jer. Goddags. En fin dag i dag. Dejligt at Premier League tilbage. Det er bare sådan, det skal være. Premier League skal bare tilbage, så føles det bare bedre. Så er livet bare bedre, så er livet bare federe. Og ja, ærgerligt, at man er United, man ikke er hype på Casemiro. Men jeg er slet ikke hype, fordi United taber jo til Liverpool. Ikke? Og så må man se, om man kan vinde næste kamp, så mod, altså mod hvad hedder Southampton. Og Southampton vandt i dag 2-1 ud over Leicester, så det føler heller ikke, man kan United. Altså,
udrensningen er jo ikke rigtig startet. United, Maguire, Rashford osv., de skal ud jo, før man rigtig kan tro på det. Så ja, United sæson er stadig slut. De kommer, jeg tror stadig ikke, United kommer i top 10. Det tror jeg ikke. Altså, du ved, jeg kan, altså, det er en død fornemmelse at være United-fan. Det er en død fornemmelse at gå ind til næste kamp. Det er en død fornemmelse. Du kigger på andre startopstillingen mod Liverpool. Du ved ikke, hvem de stiller op med. Ten Hag ved det ikke. Ronaldo vil gerne væk. Martial er skadet. Du har sådan set ikke en angriber. Sancho er tvunget til at spille på højre kant, når han gerne vil spille på venstre. Rashford er en død spiller, som ikke kan noget som helst. Problemer i United er store. De er så store og større, end folk forstår. Jeg prøver ligesom at sige det hver dag, hvor store problemerne er. Men altså, du kigger på Arsenal i dag. Okay, nu fortæller jeg, hvor store problemerne er. Jeg kigger på Arsenal i dag, og så jeg har også lige sagt, at City er bedre på alle pladser end Arsenal. Det er rigtigt. Men Arsenal er bedre på alle pladser end United. Prøv at forestille dig det. City er bedre på alle pladser end Arsenal. Og hvis du siger, at Arsenal har en spiller, der er bedre end en City-spiller på en plads, så er det dummeste, jeg hører i mit liv. Men Arsenal er bedre på alle pladser end United. Og det er jo der problemet ligger. Det er også derfor, United ligger sidst. Ikke? Så ja, vi må se det. Vi følger selvfølgelig med i hvad fanden der sker, men forvent ikke nogen United optur snart overhovedet. Det forvent ikke det. Vi kan snakke videre næste sommer, så kan vi se, hvordan det går United. Men United, de bliver... Ja, altså, jeg tror stadig, det rykker ned. Altså, det er mere seriøst. Jeg tror stadig, det rykker ned. Jeg tror stadig, det er mere seriøst. Leeds mod Chelsea i morgen, baby. Vi skal lave en lille prediction, så vær klar til det. Også nogle andre store kampe for mig i morgen. Atletico Madrid, Villarreal, det er vigtigt for holdet K, så det er noget rigtig, rigtig, rigtig stort. Milan er stor kamp for mig i morgen. Jeg har 4 Milan-spillere, hvis nok. Så ja, det ligger. Gutters, tak for i dag. Arsenal kører med klappen. Tottenham får en svær sejr over hvad hedder Wolverhampton. Det var ikke nemt. Jeg har som sagt set det i dag. 2,5 kamp. Jeg så hele Tottenham, hele Arsenal, og så jeg halvdelen af Brentford mod Fulham. Det var også bare lækkert. Ærgerligt, at Amjad Jensen fik en assist. Det gjorde han. Han fik en assist, men han scorede ikke, så det var lidt ærgerligt. Godt. Vi ses på grinden. I morgen er vi klar igen. Der kommer prediction i morgen kl. 10. Jeg tror, det er nok kl. 9, fordi kampen går lidt tidligt. Vi skal se, om Leeds kan noget. Jeg har to lige spillere på hold.dk, så jeg håber, at de støder. Men det er både Chelsea, og Chelsea var fremragende mod Tottenham. Jeg forventer storhed for Chelsea igen. Det gør jeg. Og så skal vi se, hvad der skal transfervinduet ud. Jo. De lukker snart jo, men som jeg siger lige nu, United går efter De Jong og Anthony og ham der Gakpo lige nu. Over en højre bak. De går stadig efter at signe 3-4 spillere United i transfervinduet. Og forvent Uniteds penge. De fucking flyver ud lige nu. Det skal de jo også jo. Ikke? Forvent United spiller med musklerne på varer, for det kan de godt. United kan købe lige, hvem fuck de vil, plus mere til Bisley, så mere end gider. Forestil dig, hvis United havde nogle gode ejere, så er de fucking ligge oppe i toppen, ikke? Men ja, man kan bare ikke få det hele. Vi ses i morgen, til endnu en stor dag. Og så hvis du har et spørgsmål omkring et eller andet, en kommentar til et eller andet, til whatever, så stil det. Så længe du holder en god tone, jamen så svarer jeg på det sådan en gang om dagen, eller to gange om dagen, agtigt, alt efter, hvornår jeg lige... Ja, hvor I føler for det, ikke? Så du kan godt stille spørgsmål, du kan også skrive en kommentar, og så svarer jeg på det i en video forholdsvis snart, ikke? Ses i morgen til en stor dag, Leeds mod Chelsea, og Newcastle mod City. Kan City tage point mod Newcastle? Det er jo, ja, det er jo olieklubbernes kamp i morgen, Newcastle City, så hvis Newcastle rigtig skal støde, så skal de jo tage point for City i morgen, så begynder de at gå fremad i olieland, ikke? Godt at vi ses i morgen. Arsenal, det er skræmmende, men ikke så skræmmende alligevel, synes jeg. Men det er flot Arsenal, og Tottenham også, det er også flot. De kører væk to videre. Nu skal vi se, om Chelsea City kan følge troppen i morgen, og så United mod Liverpool på mandag. Der er stadig meget glæde her til på kanalen. Husk at sop, hvis du ikke er soppet, fordi vi er næsten 3.000 sop, baby. Det går rimelig hurtigt med sop lige nu. Det er jo fucking lækkert, jo. Sådan skal det være. Husk at sop, hvis du ikke er soppet, så vi kan ramme 3.000. Og så kommer der en 3.000, så kommer der en 3.000 soft special, og de 3.000 soft special bliver af kameraet her. Det virker ikke. Ja, husk at soft stykke soppe, det er lækkert, ikke? Det er lækkert, det er gratis, som mormønsteren siger. Godt, vi ses i morgen. Hej.